Hvad var der at se ude under havets overflade her på Esby Strand, Helgenaes på det sydlige Djursland, allersydligste Djursland. Esby Strand ligger cirka en 3-4 kilometer øst for Sletterhage Fyr, ud mod det sydlige Kattegat og ved indgangen til Ebeltoft Vig. Og altså et rigtigt spændende dyk. God varieret bund med store sten, faktisk ligesom de her man kan se på kysten, der fortsætter ude i vandet. God dybde lige med det samme, når man skal fiske med stang. Og den der varierede bund med store sten med tang på, masser af småliv, fortsætter vel at mærke så langt ud som jeg dykkede til en 3-4 meters dybde længe efter normal kastelængde. Så der er et godt bagland af tang og sten. Det der for mig var rigtig spændende, det var at jeg så en torsk på en 40 cm længde. Og det er en sjældenhed af flere grunde. Faktisk kan jeg konstatere, at det er få gange jeg har dykket fra kyster, hvor jeg har set torsk, fordi det er skyfisk, der er visuelt orienteret og formentlig også orienteret i forhold til snorkellyden. Den her torsk forsøgte at putte sig, og jeg er ikke sikker på, hvor meget man kan se af den på undervandsoptagelserne. Rigtig spændende, fordi at torsken i det vestlige Kattegat ind mod Jylland har været fisket helt ned siden en gang i 80'erne, hvor effektiv travl formentlig har været årsag til, at en blomstrende bestand er blevet decimeret. Så det at se en torsk som dykker, det er i hvert fald noget, der får min puls til at stige, og mit humør til at stige. Jeg så så ikke flere, og det tilskriver jeg tilfældigheder, men også at hvis jeg var en torsk, der hørte snorkellyd, så vil jeg associere den med marsvin, og så vil jeg se at komme væk i en fart. Den her var også ved at putte sig. Så ud fra devisen, hvor der er en torsk, er der formentlig flere, så er det en rigtig dejlig ting. Historikken, min personlige historik omkring Esby Strand, det er, at det er det sted i verden, hvor jeg har fanget flest torsk, og jeg har fisket rigtig mange torsk på Djursland. Det var engang tilbage i, jamen det må have været sidst i 70'erne eller 80'erne, hvor jeg kom herned sensommeren først på efteråret, hvor der helt tæt på land, altså det vil sige omkring havstokken, var nogle underlige fisk, der svømmede med rygfinnen ud af vandet i stimer og så ned igen. Jeg anede ikke, hvad det var. Altså, jeg tænkte jo havre som det første, fordi der er en fisk, der kommer ud af vandet. Næste dag ned med fiskestang, og vi hev torsk ind i... skal man passe på, at man ikke overdriver, men altså... Så mange, at vi kunne spise torske hele vinteren, fanget fra kysten. De gik i stimer og fiskede ligesom bardehvaler efter mysis, eller jagede ligesom bardehvaler efter mysis. Med åben mund dykkede de ned i stimer af mysis. Og mysis, det er sådan nogle røde krabstyr, som man kan se i bånd langs kysterne, helt inde på land om tidligt efterår og sent sommer, hvor de har formeret sig op. Og som makrellene i øvrigt også går efter, fik jeg bekræftet af en passioneret djurslandsk lystfisker, hvor man kan få de der makrel, der går helt tæt på land efter de her stimer af mysis. Men det var altså torsk, der gjorde det dengang, og det var torsk i sådan kilosklassen i snit. Det var fantastisk. Og hvis man skal graduere den her strand, så står det lidt mellem A og A+. Altså alle de ting, jeg har nævnt, det er på plussiden. Og grunden til, at den måske ikke skal have et A+, eller måske alligevel skal have et A+,
er fordi, at den er ikke beliggende i den meget, meget strømrige djurske østkyst. Den er i læ af land, og jeg har en mere eller mindre velfunderet teori om, at det er vigtigt, at man her i Kattegat har nogle kyster, der er udsat for strøm, for at sikre, at der er optimale iltforhold under alle omstændigheder. Og sådan som jeg siger det her, er jeg egentlig rimelig tilfreds med formuleringen. Det er løst funderet, at den ikke får et A+, fordi alt andet taler for, at det er en rigtig god fiskestrand. Man kan parkere ved bådelaget omkring Esby, og så gå fiske langs kysten op mod fyret. Eller man kan parkere ved Sletterhage Fyr, og så tage den der 3-4 kilometer tur ned langs med at fiske. Og det er jo også naturskønt. Der er sådan en skrant med asketræer herned, og en fuldstændig øde kyst hele vejen op. Man kan se, at det er ikke nogen bred kyst, og det indikerer også, at det er ligesom det der lidt indlandsfarvand, som gør, at jeg ikke giver den et A+, fordi at jeg tror lidt på, at der skal være altså virkelig noget åbent hav, for at det bliver ekstra godt. Jeg så i øvrigt en masse fiskeyngel derude, eller en del fiskeyngel, flere havkarusser, og jeg så også en enkelt skrubbe, en lille en. Det er svært at bruge det som eksempel på noget, sådan en sommerdag her, men det er da rart, at man ser noget fiskeliv. Det kan dels være døgnrytmer, der gør, om der er mange skrubber inde under land, og det kan være årstiden. Vi er jo i midsommeren nu, og både forår og efterår kan der måske lige pludselig være mange fisk, fordi at der er en ændring i vandtemperaturen. Men stranden den fortsætter på den her måde. Dejlig jeg vil ikke sige uberørt, men altså, der er ikke for mange mennesker her. Og hvis vi lige tager en panorering rundt, så vil man måske ikke kunne se Hjelm derude en ø. Og på den anden side derovre, der kommer indgangen til Ebeltoft Vig. Det er sådan den åbne indgang på det allersydligste Djursland.